Her har vi 3 solvarmepaneler, som giver varmt vand i hele sommerhalvåret og giver gulvvarme ind i badeværelset. Det giver muligheden for i sommerhalvåret, at man slukker stukkerfyret, pillefyret, fordi et pillefyr har det dårligt med at køre for lav ydelse i sommerperioden. De der 3 paneler der, de kan give ca. 4.500 kW om året. Det er nok til varmt vand i hele sommerperioden, og gulvvarme i badeværelser og til dels i køkkenet også. Det her, det er akkumuleringstanken til solvarmeanlægget. En forårsdag eller sommerdag, hvor solen skinner i 2-3 timer, så dannes der op til 300 liter 60 grader varmt vand i den her. Og det er nok til, at man kan gå i bad i 2-3 dage efter. Den er så godt isoleret, at den holder på varmen. Tykt lag skum udenom selve tanken. Tykt lag skum udenom selve tanken. Anlægget her, det er købt i 2012. Det er et solcelleanlæg, og det producerer strøm, altså elektricitet. Så når du går her. Der er rigtig mange danskere, der har investeret i solceller her det sidste halvår. Du kan se, at ydelsen nu den er 500, den svinger hele tiden. Ja, nu gik ned på 300 watt, før der var en 500 watt. Du kan se, nu gik der en skyld for solen. Ja, om sommeren der kan den måske give 4.000 her, ikke også, i stedet for de 200. Om sommeren der sælger jeg 4.000 kW ud på det offentlige elnet, som andre så kan bruge, ikke også. Og så om vinteren, så kan jeg bare hente dem hjem igen til mig selv, uden faktisk at betale for det. Det sparer 2 kroner per kilowatt cirka. Jeg synes, det er godt, at almindelige mennesker begynder at gøre nogle ting for miljøet og investere i sådan nogle anlæg, som måske er lidt dyre at købe, men på den anden side, så om 10 år, så har min far gratis elektricitet. Det betyder da også noget. Så det er også en økonomisk incitament til at investere i tingene. Og så er det jo godt, fordi det er noget energi, vi har til rådighed. Vi skal bare på en eller anden måde finde ud af at suge det ud af naturen.